Ja, nemlig ja. Jeg vil bare rapportere, hvad der egentlig sker, når man anholder perler. Tre små perler på Enghaveplads. Ude på balladser, de skal have nogen tæsk. En fra Pakistan, to fra Tyrkiet. Alle tre lærer der ikke fuck med politiet. For at øge vores viden, ville vi vække tilliden, så hele operationen startede for 2 måneder siden. Vi fik et tip om 3 små perler på Vesterbro, der ikke har noget job, men går rundt i nye Gucci-sko. De kører BMW, så vi kunne se, de tjener sikkert mange sorte penge på at sælge sne. Vi samlede et hold, en bande syge strisser, der ikke misser en chance for at lave politivold. Spiser en citronmåne, en med guld glasur. Jeg hedder Madsen og er ikke en stor falafel forbruger. Jeg går i Eko-sko, og jeg hører Richard Ravnvald, og det tætteste, jeg kommer på en fest, er et halv bal nok om det. Tilbage til situationen, operationen. Jeg har chefen i telefonen, han siger: så nu Madsen, der er order to go. Er gutterne klar? Jo, det kan du tro. To hold ind og vågne, klar til indsats. Aktionen den starter ned på Enghaveplads. Tre små perler på Enghaveplads trænger til at smage nogle strisser bat. En fra Pakistan, to fra Tyrkiet. Alle tre lærer der ikke fuck med politiet. Tre små perler på Enghaveplads trænger til at smage sig nogle strisser bat. En fra Pakistan, to fra Tyrkiet. Alle tre lærer der ikke fuck med politiet. Men for jeg fortæller mere, må jeg heller introducere et par af de syge strisser, der er involveret. Det er Maja Jensen, der til fornavn hedder Morris. Han elsker sit erhverv, men han tror, han er Chuck Norris. Jeg mener det. Han tror, han er Texas Ranger. Han går rundt og siger ting som: my middle name is Danger. Han er god nok, men alt for varm blodig. Hansen derimod er altid cool, calm og tålmodig. Vi har en undercover tøs ved navn Pernille. En narkoluder, der vil gøre alt for at få sin pille. Hun lytter efter, når en dør står på klem, og informerer, hvad de er gang i, hvor de har været og hvor de skal hen. Og Pernille-pigen er dybt, dybt forgældet, så hun vil gøre alt for ikke at komme i spillet. Pernille, hun kender til alle deres eskapader, og perlerne har ingen idé om, at hun slader med nok om hende. Nu klokken næsten 5, og præcis klokken 17.07 rykker vi ind. Tre små perler, de fik sig et chok, da panserne kom og gik knip eller mok. De prøvede at løbe, men det hjalp ikke spor. De blev alle tre bustet ligesom perler på en snor. Tre små perler, de fik sig et chok, da panserne kom og gik knip eller mok. De prøvede at løbe, men det hjalp ikke spor. De blev alle tre bustet ligesom som perler på en snor. 17.05 er vi alle nået derhen. Perlerne er samlet om en BMW X5. Hurtigt ligesom Speedway finder jeg min peberspray, for vi strisser og er ikke store fans af fair play. Perlerne er samlet, og nu trækkes et våben. Jeg lader min egen gun og tænker, det var dråben. Jeg tænder for min radio kanal nummer 2 og skriger til gutterne: order to go! Så er der order to go! Vi tænder sirenen, alt går efter planen. Fra alle sider løber vi mod coke karavanen. Tre mand og min perle, en med håndjern, to med guns, og Jensen råber: do you feel lucky, punks? Pernille-pigen råber: det er Hassan, han slæng. Og det går op for perlerne, at hun ikke var en af dem. God damn, man. Jeg vidste, hun ikke kunne holde sin fucking kæft. Tre små perler på Enghaveplads. Ude på ballad, så de skal have nogen tæsk. En fra Pakistan, to fra Tyrkiet. Alle tre lærer der ikke fuck med politiet. Tre små perler på Enghaveplads. Ude på ballad, så de skal have nogen tæsk. En fra Pakistan, to fra Tyrkiet. Alle tre lærer der ikke fuck med politiet. Yippie-ki-yay, motherfucker. Fucker.